hårdt løb her. Det er rimelig sikkert. Thank you.
andre skal bare blive ude på banen. Up. Det var sådan en lektion, jeg kørte go-kart med en arm. Prøv at høre, det der, det kan man sagtens vende sig til. Det kan man. Prøv her, jeg begyndte til sidst at fange den med slides og det hele. Du ved, ligesom om man kørte med to arme. Det der med at lige så lave et ordentligt ryg. Du skal selvfølgelig træne armen op til at kunne holde længe. Nu har du godt 3 uger træne. Det kan man godt. Det kunne man godt have gjort, det der. Den er hård til sidst, ikke? Ja, siden du overhalede mig, der kørte jeg også kun med en arm. Den er hård til sidst. Jeg synes stadig ikke, fordi jeg fandt den, så jeg kunne gøre sådan her, og så fange slides. Men meget hurtigere, faktisk, ja. Med en hånd. Ja. Jeg ved ikke, om det var hurtigere, men... Man kan dreje og rette hurtigere, man kan sådan lave nogle hurtigere ryg, synes jeg. Ja, eller det er fordi, du måske ligger mere vægt i at forberede dig. Du ved, du har færre kræfter, så du sådan trykker måske lidt mere. Det kan sagtens være. Det gør et eller andet. Det kan godt være, man skulle træne sådan en gang. Altså, jeg sidder og siger på videoen her, det her, det kan man sgu godt. Det kunne være, jeg skulle prøve det derude. Det kunne være, man skulle prøve at træne lidt med det her. Faktisk, så man kun har en arm. Det burde man gøre. Ja. Du havde ikke det.